God aften, måske i god eftermiddag, eller ligefrem god morgen, og velkommen til Odense Ser Rødt. Til udgave, hvor vi skal med til uddeling af gratis mad til fattigrøve, der er særlig hårdt ramt af de aktuelle prisstigninger. Vi har en rosende omtale af odenseansk byplanlægning, men først skal vi med til lokal debat om, hvorvidt man skal stemme ja eller nej til folkeafstemningen om det danske EU-forsvarsforbehold. For mig er det lysende klart, at vi mister selvbestemmelse, hvis vi stemmer ja. Det vi skal stemme om nu, det er, at vi vil have indflydelse. Det er, at vi vil sidde med ved bordet, når vi skal forme fremtidens forsvarspolitik i EU. Det, der er det vigtige, det er, vil vi have, at EU skal styre mere, skal kontrollere mere. Men det er en mere usikker verden, vi er i, og det er det, der gør, at jeg tør sige ja. Der er ikke nogen grund til at bruge Putins krig som undskyldning for at udskrive en folkeafstemning. Der er aldrig nogensinde en eneste EU-parlamentariker, der kom hjem og sagt, juhu, jeg sad med ved bordet, og nu fører vi dansk politik. Aldrig. Skal Danmark nu, efter 29 år, opgive det forbehold, vi har haft til forsvarssamarbejdet i EU? Det skal afgøres ved en folkeafstemning onsdag den 1. juni. Der er jo ikke noget reelt alternativ. Jeg synes, man skylder at sige det rent ud. Konsekvenserne af et nej vil på længere sigt være, at Danmark glider mere og mere ud af EU-samarbejdet. Det skal man sige rent ud. Derfor er det for mig meget spørgsmål om, hvordan får man ændret EF? Selvom der stort set altid siden 1993 har været et folketingsflertal for at afskaffe de danske forbehold, så har ingen siden retsforbeholdsafstemningen i 2015 haft lyst til at udfordre den udbredte EU-skepsis. Indtil nu i foråret 2022, hvor den russiske invasion af Ukraine har skabt en ny sikkerhedspolitisk situation i Europa. Vi er på vej ind i en forandret verden, som følger af Putins angreb på Ukraine. Så tænker jeg i hvert fald, at jo flere alliancer, jo flere samarbejder, jo flere muligheder vi har for at kunne dels forsvare os selv, og dels hjælpe til med at få mere sikkerhed i verden, det siger jeg ja til. Jamen, jeg synes, det er væsentligt at kigge ud i verden og konstatere den udvikling, der er i gang, at man har, nu har vi set med Putin, men både Putin i Rusland og Xi Jinping i Kina, som begynder at rykke på sig, som presser demokratier. Og vi har et USA, hvor vi ikke ved, hvad den næste præsident hedder. Vi ved ikke, hvor USA er om 4 år eller om 8 år. Og at på lang sigt, så er USA's interesser ikke Europa. Og jeg synes, det er det væsentlige, det sådan store perspektiv. For verden bevæger sig i en retning, hvor vi som demokratier er presset og truet. Og i den verden, der synes jeg, at det giver rigtig god mening, at vi bruger de samarbejder, vi har, og udbygger de samarbejder, de alliancemønster, vi har med så mange som muligt. Altså, når man har 2 forskellige alliancer, militæralliancer, man skal betale til, så kommer det jo klart til at stige, sandsynligvis til det dobbelte, måske noget mere. Det er jo ren matematik på den måde. Men der er jo også ret stor forskel på, hvilke missioner, som EU og NATO og FN laver, for eksempel. Altså, jeg mener, vi kan jo sagtens stå sammen, uden at vi får ophævet det her forsvarsforbehold. Danmark klarer sig jo, hvad hedder det, fint i forhold til nogle missioner, vi selv har været ude i med blandt andet træning af ukrainske soldater siden 2016. Og vi har været ude bekæmpe pirater og sådan noget. Vi behøves ikke EU for at vedtage nogle ting, vi mener er vigtige, og vi deltager i. Vi kan da ikke have nok alliancer. Vi skal da have så mange alliancer, som vi overhovedet kan. Og derfor synes jeg, det giver mening, at vi afskaffer vores forsvarsforbehold og siger ja til det europæiske forsvars- og sikkerhedspolitiske samarbejde. Det giver ikke større sikkerhed til Danmark, at vi kommer ind i, hvis vi afskaffer forsvarsforbeholdet. Her er vi med i henholdsvis Nyborg og Odense, hvor AUF er inviteret til debat med nye, men også traditionelle argumenter for og imod at ophæve det danske forbehold til forsvarssamarbejdet i EU. Hvis nu vi sidder med om bordet fra pokker. Nej, vi skal ikke. Ja. Men hvis vi nu sidder med ved bordet, så kan vi jo sige til Frankrig, vi bryder ikke om det, I gør. Fordi vi har nu fået pladsen her, vi taler til Frankrig. Alternativt, du siger, at vi skal ikke være med, så er vi jo slet ikke engang med derinde ved det bord, kan sige til Frankrig, vi synes, det er en dårlig idé. Kan du ikke sige det? Jo, men de er skide ligeglade med, hvad de er skide ligeglade med. Okay.
argumentet for ikke at være med i det fælles europæiske samarbejde, det er efterhånden ret udvandet, fordi at de opgaver, som EU løser, ligger i forlængelse eller i meget tæt samspil med de opgaver, eksempelvis NATO løser. Og det, at man så rykker fra NATO eller FN-regi over til EU-regi, det betyder, at man fra dansk side må sige, så kan vi desværre ikke være med mere. Og det er en skam. Jeg tror, det kunne have fået betydning i den jugoslaviske borgerkrig, da serberne de slagtede flere tusind mænd i Srebrenica i 1995. Der tror jeg, det kunne være en stor fordel, hvis Europa havde haft en sikkerhedspolitisk dimension. Sådan lød det, da SF's forhenværende formand, Holger K. Nielsen, i 2010 forklarede, hvorfor SF allerede dengang havde ændret holdning til forsvarsforbeholdet, der nu er sendt til folkeafstemning i en ny sikkerhedspolitisk situation, hvor et stort folketingsflertal også har vedtaget at opgradere sit bidrag til NATO, sådan at udgifterne til militær, forsvar og sikkerhed i 2033 vil udgøre 2% af det danske bruttonationalprodukt. Et øget engagement, der måske burde overflødiggøre en yderligere involvering i det europæiske forsvar, der på flere måder er afhængig af et godt samarbejde med USA. Så jeg tænker, på den side, der er vi rigeligt dækket ind. Så har vi jo samarbejdet i NATO med England, med Canada og udover USA og Tyskland, der opruster kraftigt i øjeblikket. Altså, jeg tænker ikke, det er nødvendigt. Og skulle vi endelig ud i nogle fredsbevarende missioner, jamen, så har vi jo FN. Så ingen slinger i valsen, synes jeg. Ikke lige på det punkt. Vi ved, at NATO og særligt amerikanerne beder Europa om i højere grad at styrke sin egen sikkerhed. Og i fald, at Trump skulle vinde præsidentposten ved det næste amerikanske valg, som finder sted meget snart, så kan det være, at vi kommer til at få nogle udfordringer også i forhold til det. Så jeg har det sådan, jo flere, der er med til at styrke vores sikkerhed, jo bedre er det. Men på den korte bane har det primært den betydning, at vi kan være med i EU's missioner, hvis vi vil. Jamen, jeg er ikke så bange for, at vi vågner op i en verden den 2. juni, og så går alt rabundus. Det tror jeg også nogle gange, ja-partierne har været lidt for dårlige til at forklare. Tingene går ikke galt dagen efter. Men jeg er bange for, at efterhånden, som det europæiske forsvarssamarbejde udvikler sig, flere missioner, tættere samarbejde, tættere teknologisk udvikling, altså kommer Danmark til at stå med på sidelinjen. Det kan vi allerede se, der er centrale, for mig at se, sikkerhedspolitiske områder, vi gør i dag. For eksempel cybersikkerheden. Jeg er ikke bange for invasion. Jeg er ikke bange for, at tingene falder fra hinanden. EU tager sig ikke af det direkte klassiske forsvar med krudt og kugler, territorialforsvar. Det kommer NATO forhåbentlig altid til at gøre. Men der er områder af det mere moderne forsvar, hybridkrig med disinformation og økonomiske sanktioner og genopbygningsdelene af nationer, der er kollapset, hvor vi ikke kommer til at kunne være med på grund af forsvarsforbold. Og det er det, jeg er bange for, at vi på længere sigt kommer til at blive koblet af. Vi ved ikke, hvad vi går ind til. Vi ved, at vi kommer til at sige ja til stigende forsvarsbudgetter, og det kommer til at gå ud over vores velfærdssamfund blandt andet. Derudover så kommer vi også til at deltage i en masse krige, som jeg heller ikke mener, at Danmark skal være en del af. Nej, hvad tænker de på inde på Christiansborg, når de tænker? De tror, hvis de passer en kæmpe flok for, når de ligger. Der har selvfølgelig været mange argumenter for og imod, der er blevet sat på spidsen. Fra traditionel EU-modstander om suverænitetsafgivelse, militærudgifter på bekostning af velfærd, til at stå alene i verden, hvis en ny amerikansk præsident ændrer fokus i NATO. Og selvom meningsmålingerne indtil nu har været med ja-sigerne, så er der også mange tvivlere og en historik fra andre folkeafstemninger, der kan betyde, at et folketingsflertal igen vil blive stemt ned af befolkningen den 1. juni. Og så er det det. Så er det sådan, det er. Så finder vi ud af at håndtere det. Det gør vi altid i Danmark. Uanset hvad situationen er, så løser vi det og finder vi ud af det. Det er også derfor, vi siger, at nu er der en ny situation. En af de måder, vi håber, vi kan styrke både samarbejde og sikkerhed på både kort og lange bane og give også mulighed for os at bidrage mere, det er ved, at vi siger ja. Men sker det ikke, jamen så lever vi med det, og så finder vi løsninger på det. Men jeg synes, at det er det rigtige signal lige nu at sende til Putin og sende til vores allierede. Jamen, vi vil faktisk gerne være med. Danmark er det eneste land i EU, som ikke er med i forsvars- og sikkerhedssamarbejdet. Det synes jeg er ærgerligt. Hvorfor skal vi ikke også være med der? Vi regner med at kunne nå mere
forsvarsforbeholdsdebat inden folkeafstemningen den 1. juni. Lige nu skal det handle om international ros til odenseansk byplanlægning. Det er altid lidt mærkeligt at se sin by blive sammenlignet med byer som Køln, som Seattle og Phoenix. Byudvikling, det er noget af det mest spændende i den her forvaltning. Det er noget af det, som vi som politikere også går allermest op i. Et stort net af fritliggende cykel- og gangstier, kun til bløde trafikanter, og sammen med masser af små og store grønne områder, giver Odense plads i det internationalt anerkendte lægetidsskrift The Lancet, hvor Odense er placeret på en liste over de 25 mest sunde og bæredygtige byer verden over. Det har været en undersøgelse, hvor vi har kigget på, hvor sunde og hvor bæredygtige er de her byer. Her er vi med på Odense Slot en torsdag eftermiddag, hvor professor i sundhedsvidenskab Jens Troelsen sammen med by- og kulturrådmand Søren Vindel præsenterede den gode nyhed. Jeg synes, det betyder rigtig meget for det første, så jeg er næsten ved at revne stolthed. Jeg synes, det er fantastisk, at vi er med i så stor en undersøgelse her, og som bliver publiceret inde i de største magasiner inden for den her lægevidenskab. Det er en stor dag i Odense. Man kan sådan se, når de kommer kørende her, at man sænker lige farten, fordi okay, nu kommer der et sted, hvor der er lidt mere kompleksitet. Umiddelbart vil de færreste måske forbinde byplanlægningen med noget, der har indflydelse på den almene folkesundhed. Men i den netop offentliggjorte rapport fra lægetidsskriftet The Lancet fremhæves byens muligheder for at kunne bevæge sig rundt uden bil som en absolut positiv faktor. På den måde, at byplanlægning betyder rigtig meget for vores dagligdags adfærd. Og den måde, en by er udformet på, jamen det gør det. Påvirker den måde, vi bevæger os rundt i byen på. Det bestemmer til i høj grad, hvor det er, vi køber ind, hvor det er, vi tager ud og spiser osv. Så man kan styre rigtig meget af adfærden af mennesker med den måde, man indretter byer på. Og meget mere, end man egentlig tænker over. Odense har i dag 560 km cykelstige. Noget, der er et resultat af mange års lokalpolitisk fokus på at fremme lysten til at bruge cyklen frem for bilen. Klippet her er tilbage fra 2006, hvor By- og Kulturforvaltningen havde iværksat en Vi cykler på arbejde-kampagne, ligesom der i byens folkeskoler også arbejdes med at motivere eleverne til at bruge cyklen, blandt andet ved at invitere til forskellige former for cykelleje. Klippet her fra et helt aktuelt transportministerbesøg på Ting Lykke Skolen. Vi har i hvert fald arbejdet rigtig meget med det, og vi har gjort forskellige tiltag, både i forhold til det her med at lave tiltag i skolerne, altså samarbejde med skolerne og lave cykelleje og lave aktiviteter med børnene, sådan så at de bliver fortrolige med at cykle og får lyst til at bevæge sig. Udover det har vi også gjort det ude i byens rum. Vi har gjort det langs åen, for eksempel, hvor vi har sådan et lejeforløb, hvor det ikke lige netop er på cykel, men hvor man får lyst til at bevæge sig på en anden måde langs med nogle af de forløb, man er på, måske går tur på i forvejen. Og så har vi jo tænkt meget i, hvordan er det også, vi laver nogle gode byrum, som man har lyst til at færdes i. Nogle byrum med rigtig høj kvalitet i materialerne, nogle steder, hvor man også kan tage hvil. Vi har jo også borgere, som ikke nødvendigvis cykler afsted med høj fart, men som bare har lyst til at gå en tur og bevæge sig gennem byens rum og se på mennesker. Og det skal der også være plads til, at man så kan sætte sig ned og tage et hvil. Så det har vi gjort meget i at tænke sammen. Fortæller byplanlægger Annette Kold om noget af det, der har fået Odense med på den prestigefyldte liste, der dog også fremhæver andre faktorer, blandt andet den høje grad af befolkningstæthed, som ikke er tilfældet i Odense på nuværende tidspunkt, hvor en stor del af indbyggerne stadig bor i de mange parcelhuskvarterer langt fra centrum. Et faktum, der burde tale imod, at byen rangerer sig højt på en international liste med tæt befolkede millionbyer, med kort afstand til daglige gøremål og nødvendige faciliteter.
Og Odense er jo en parcelhusby, der er meget flad. Altså, vi har rigtig mange kvadratmeter by, men vi har ikke ret meget, mange beboere per kvadratmeter. Det er jo det, man går ind og siger her. Jo flere, der bor per kvadratmeter, man har skyskraber i nogle af byerne, hvor folk bor i etager deroppe i 20-30 meter, eller etager. Det har vi jo ikke i Odense, det får vi heller ikke. Men så kan vi så meget andet. Og de her grønne åndehuller, vi laver, når vi nu byudvikler forskellige steder i byen, de er vigtige. Den her strategi, vi har mellem at have 300 meter til et grønt område, den er også vigtig at have. Det er her, folk går ned og opholder sig. Det er her, man måske også dyrker motion eller andet. Så det er også vigtigt i hele den her rapport. Ja, vi arbejder jo i hvert fald på byfortætte, kan man sige. Ikke også? Og det er jo altid en balance, fordi der skal også være plads til det grønne, og der skal være plads til, at vi kan bevæge os mellem husene. Vi skal også have solen ned mellem husene. Så på den måde, så er det jo hele tiden en balance. Men noget af det, vi kommer til selvfølgelig at arbejde endnu mere med, og som vi også kunne se, vi måske manglede lidt af i rapporten, det var det her med en tæthed, og det vil vi komme til at se, at langs letbanen og de stationer, der er, der kommer vi til at være mere fokuseret på, hvordan kan vi arbejde med en byfortætning på en klog måde, sådan at vi får menneskerne og boligerne og måske også arbejdspladserne til at tætte sig sammen omkring de her stationer, sådan så det også gør det nemt at tage et bæredygtigt transportmiddel. Vi får det koblet med busnettet og cykelnettet osv. Der er sket væsentlige fysiske forandringer i Odense de senere år, hvor blandt andet den tidligere Mosergade Thomas B. Thriesgade er blevet til en ny, tæt bebygget bydel i Odense centrum. Imens det også bygges i flere etager mange andre steder i en forholdsvis lille by, der lige om lidt også har sin egen letbane. En udvikling, der måske kan bringe Danmarks største provinsby endnu højere op på den internationale liste over sunde og bæredygtige byer, hvis ellers det er noget at stræbe efter. Bestemt. Og jeg tænker også, der er rigtig mange mennesker, som har været medvirkende til, at man kan nå de resultater, som man gør i Odense. Fordi det er jo også et spørgsmål om at tænke tingene sammen. Det er ikke nok, at trafikplanlæggerne tænker gode tanker. Dem, der planlægger for arealerne og hvor høje bygningerne skal være, hvor tæt der skal være, hvilke funktioner skal ligge hvor, de skal også tænke sammen med de andre kollegaer. Og vi skal have politikere, som ønsker at være med på den rejse, og som har lyst til at træffe nogle af de beslutninger, der skal til og gøre de prioriteringer, der skal til. Så på den måde er det jo en kombination af rigtig mange ting, som er lykkes, og det synes jeg godt, man kan tillade sig at være stolt af, både som odenseaner og som de mennesker, der har været en del af den rejse. Og så skal det handle om noget ganske andet. De aktuelle prisstillinger rammer særdeles hårdt, hvis man er fattig kontanthjælpsmodtager, førtidspensionist eller måske ligefrem hjemløs. Vi har talt med formanden for socialrådgiverne i Region Syddanmark og været med til en uddeling af gratis mad hos det frivillige initiativ Stop Spil Lokalt. Priserne stiger, stiger og stiger. Noget de fleste danskere har kunnet mærke. Og her hos det frivillige initiativ Stop Spil Lokalt i Odense, har de oplevet en kæmpe stigning i efterspørgslen på den overskudsmad, som de hver dag deler ud fra deres lille lokale i Boldbro i Odense. For 3 måneder siden havde vi ca. 30 mennesker igennem på en uddeling. Nu har vi 100. Vi kan godt mærke, at priserne er steget i butikkerne, og det gør selvfølgelig, at vi har mange flere mennesker stående i kø. Både fødevare- og energipriserne er steget markant. Og selvom det er noget, de fleste mærker, gør det i særdeleshed ondt på familier med små indkomster, at Danmark står midt i den højeste inflation siden 80'erne. De borgere, som socialrådgiverne møder, har jo en lille offentlig indkomst at gøre med, og vi ville lyve, hvis vi ikke sagde, at det havde været presset inden de her priser, men nu er det bare blevet endnu sværere. Og særligt det her med, at udgifterne på madvarer, de der forbrugsvarer, alle har brug for, at det er der stigningerne er størst. Det påvirker selvfølgelig en lille husholdning endnu mere, fordi der udgør de her udgifter den største post.
fortæller formand for Dansk Socialrådgiverforening i Region Syddanmark, Mie Vode Mold, der er bekymret for konsekvenserne for de danskere, der før inflationen også kæmpede med at få budgetterne til at hænge sammen. Hvis vi kigger på tallene, så kan man jo se, at igennem de sidste 2 år, så er stigningen i indtægten, hvis man kan sige det sådan, for kontanthjælpsmodtagere og folk på sygedagpenge, den er steget 1,4%. Og vi hører jo alle sammen om, hvilke stigninger vi ser på forbrugs. Og så ved vi bare alle sammen, at det er blevet endnu sværere at få pengene til at slå til. Så jeg tror, vi er nødt til at snakke om, hvordan man kigger på de offentlige satser nu her, ikke? Og jeg ved godt, at vi også har en ydelseskommission, vi venter på, men vi står jo i en helt anden samfundsmæssig kontekst, end nogen af os havde forestillet os. Og det kalder på fælles løsninger. Krisen krasser, og årsagerne skal blandt andet findes i coronaepidemien og krigen i Ukraine, der også har medført store prisstigninger. Derfor har man fra politisk hold også gjort et særligt tiltag med en målrettet varmecheck på 6.000 kroner til familier med en indkomst på under 650.000 kroner om året, der varmer deres huse op med el- og gasvarmekilder. Samtidig har man valgt at give en ekstra ældrecheck på 5.000 kroner, netop for at afbøde konsekvenserne for de fattigste folkepensionister. Men i lyset af situationen lige nu, peger socialrådgiverne på, at der er brug for flere tiltag til en bredere gruppe af danskere med små indkomster, og der burde ifølge socialrådgiverne være plads i de offentlige finanser til at give de mest trængte familier en ekstra håndsrækning. Men også folk, som er på det, vi førhen kaldte integrationsydelse, altså hjemrejseydelse eller andet, men også de unge på kontanthjælp, som får det, der svarer til en SU-takst. Mine unger, når de bliver klar til at få SU, de kan tage sig et studiejob ved siden af. Det er der mange af de unge på uddannelseshjælp, som ikke kan. Og det vil sige, at de ikke har mulighed for at tage et SU-lån eller supplere deres ydelse. Så der er rigtig mange, der er påvirket. Det må man sige. De stigende priser rammer alle. Men der er stor forskel på, hvor hårdt. Hvor nogle familier måske overvejer en ekstra gang, om de skal lade bilen stå og i stedet tage cyklen, eller om de skal vælge den store bøf fra om lørdagen. Er der andre familier, der slukker for varmen, og som har svært ved at give deres børn et ordentligt måltid mad? Nogle gange så har jeg måske 700-800 kroner til rådighed til at købe mad for på en måned. Så nej, altså jeg tænker tit på, at førhen, så kunne man godt gå med veninderne på café. Det koster nemt 100 kroner. Det kan vi spise for 3 dage hjemme hos os. Fortalte tidligere bygningsmaler Pia Fabrin, da vi mødte hende hos netværket Næste Hjælperne. Pia var på grund af en arbejdsskade endt på kontanthjælp, hvor det som enlig mor til 3 børn, var mere end almindeligt svært at få den månedlige ydelse til at række. Mad, det er alle de der gule priser, der bliver sat på, dem jagter man. Der er sidste salgsdato på 4 pakker rugbrød til 5 kroner, og så ryger de i fryseren. Hvis man har en fryser, det har jeg jo ikke haft, men nu har jeg været så heldig at få en foræret. Og det er jo sådan, man lever. Så er der måske 25-30 kroner til et varm mad til 3 mennesker, og det skal man så ud og finde, og det hedder en pakke kød til 10-15 kroner, det hedder en pakke pasta til en 5'er. Og så kommer vi igennem det på den måde. Og tilbage hos Stop Spil Odense, er det en virkelighed, de oplever til daglig. Det er utroligt. Altså det er, ja. Og folk venter gerne 1,5 time på at komme ind og få også dem, der står sidst, ved, at der er selvfølgelig ikke det samme udvalg, når de kommer ind til dem, der står forrest. Men de venter glædeligt alligevel på at få et eller andet. My number, I can... Jeg не могу, у меня уже живот. Stop Spil Odense har denne dag kun åben for ukrainere. Men daglig leder Christina Larsen fortæller, at køen er endnu længere på dage, hvor de har åben for alle. Og det er måske ikke så mærkeligt, at de jo Stop Spil lokalt i Odense mærker stigende efterspørgsel. Ifølge Danmarks Statistik var forbrugspriserne i april måned
6,7% højere end på samme tid sidste år. Og det er særligt kategorien varer, der driver inflationen, der dækker netop over fysiske varer, herunder dagligvarer. Vi har også hjemløse, som kommer, som kun får mad, hvis de kommer her. Jeg møder dem, når jeg kommer til butikkerne og henter varer, hvor de står og tager ting op af skraldespanden. Det rører mig dybt, og tit så deler jeg også varer ud ved butikkerne til netop de mennesker. Det anslås, at en gennemsnitlig børnefamilie skal betale over 30.000 kroner mere om året for at opretholde samme levestandard som for et år siden. Ifølge en ny analyse fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd rammer de stigende priser modtagerne af overførselsindkomster hårdest. De bruger nemlig størstedelen af deres indkomst på energiregninger og dagligvarer. Og selvom man fra regeringen har besluttet at målrette hjælp til nogle grupper, er det langt fra alle med behov for hjælp, som får hjælp. Der er en stor gruppe lavindkomst, som har brug for vores hjælp. Vi ser det jo i det sociale arbejde. Vi har socialrådgivere, der oplever, at folk har slukket for varme. Det er måske ikke lige nu, men for nogle måneder siden, og det synes jeg bare siger noget. Og jeg bliver også rigtig bekymret, når udsatte råd går ud og udtaler, at de igen er bekymret for, hvorvidt at folk får købt den medicin, at de har brug for. Så synes jeg, vi er et rigtig svært sted som samfund, hvis vi ikke kan sikre, at sådan nogle helt basale fornødenheder, som medicin, varme på og mad, er tilgængelige for flertallet af os. Arbejderbevægelsens Erhvervsråd anslår, at omkring 241.700 danskere er fattige, hvoraf 56.500 af dem er børn. Selvom vi står i en ekstraordinær situation med stigende priser, er debatten om de mange afsavn hos familier på overførselsindkomst langt fra ny. Tilbage i maj 2021 afleverede den såkaldte Ydelseskommission sine anbefalinger til et nyt og mere enkelt ydelsessystem. Men hvordan fremtidens kontanthjælpssystem kommer til at se ud, er endnu uvist, da der politisk stadigvæk forhandles. Jamen, vi tripper for, hvordan at forhandlingerne ender på baggrund af Ydelseskommissionens rapport. Og jeg tror, i Dansk Socialrådgiverforening, der har vi hele tiden haft et fokus på, at vi som samfund ikke skal acceptere børnefattigdom som et begreb. Det her, det gør jeg også ikke mindre bekymret, for det at leve i fattigdom, det ved vi påvirker børn, og det liv og de udfoldelsesmuligheder, et hvert barn i vores samfund bør have. Så der er flere, vi hæpper på, var jeg lige ved at sige. Der er både en håndtering af den aktuelle situation, vi er i vores samfund, på baggrund af inflationen, og så er der selvfølgelig Ydelseskommissionens anbefaling, men også de politiske handlinger, som den kræver. Det var, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Odense Ser Rødt, men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Udsyn og TV Odense Min By. Så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys. Hej.